En virksomheds IT-leverandør bliver ramt af et hackerangreb. Vigtige data forsvinder. Virksomheden opgør sit tab til næsten 60 millioner norske kroner og retter kravet mod sin IT-leverandør. Men IT-leverandøren bliver kun dømt til at betale 8.280 kroner. Mindre end prisen på en ny iPhone. Hvordan kan et krav på 60 millioner norske kroner ende med en erstatning på godt 8.000 norske kroner? Svaret ligger ikke i selve hackerangrebet. Det ligger i det, der blev aftalt, og det, der ikke blev tænkt igennem. Manglende fokus på contract management betød, at ansvarsbegrænsninger, risikofordeling og konsekvenser ikke var gennemtænkt og håndteret tilstrækkeligt. Og når kontrakten ikke er helt skarp, bliver udfaldet det heller ikke. For contract management, det handler ikke bare om at forebygge problemer. Det handler også om at forstå, hvem der bærer risikoen, hvem der har ansvaret, og hvad der faktisk sker, når noget går galt. Jeg hedder René Frans Hensel. Jeg er professor i kontraktret og har undervist i contract management i 2 årtier. Jeg har været med til at stifte Sealøn, fordi jeg ønsker at gøre kontraktstyring mere brugervenligt og praksisnært for dig, der arbejder med kontrakter til hverdag. I denne video skal vi kigge på en sag mellem en kunde og en IT-leverandør, som er et perfekt eksempel på, hvad der kan ske, hvis der ikke er tilstrækkeligt styr på kontrakterne. Lad os starte med at se på, hvad der skete. Her har vi kunden. Her har vi leverandøren. Kunden får driftet sine IT-systemer og oplader sine data hos leverandøren. En dag bliver leverandørens IT-systemer hacket. Hackerne sletter al kundens data. Og kunden kræver nu 60 millioner kroner i erstatning af leverandøren. Det er det tab, kunden bevisligt har haft. Leverandøren siger nu, stop en gang. Kig i vores kontrakt. Der står der, dels er der tale om force majeure, dels har vi en ansvarsbegrænsning inde i kontrakten, der gør, at uanset hvad, skal vi ikke betale dig mere end 3 gange 2.760 kroner per måned, hvilket er betalingen for den ydelse, vi leverer til dig. Det vil sige maks 8.280 kroner. Men kunden siger, nej, det mener vi ikke er rigtigt. Der er hverken tale om force majeure eller nogen ansvarsbegrænsning. Vi har slet ikke nogen kontrakt, så du skal betale os 60 millioner kroner i erstatning, kære leverandør. Så hvem har ret? Er det 60 millioner, eller er det 8.280 kroner? Lad os tage tingene en ad gangen. Lad os starte med at se på, hvad domstolen siger med hensyn til parternes kontrakt. Kunden siger jo, at leverandøren er erstatningsansvarlig for det samlede tab på 60 millioner kroner. Leverandøren siger, nej, det er vi ikke. Vi skal maksimalt betale 8.280 kroner, jævnfør vores aftale. Og her siger kunden, vores aftale. Hvad mener I? Vi har ikke nogen aftale. Jo, siger leverandøren. Vi har en aftale, hvor der både står for det første, at der er tale om force majeure. For det andet, hvis vi siger, at der ikke er tale om force majeure, men vi virkelig har et ansvar, så har vi faktisk lavet en ansvarsbegrænsning, som gør, at vi maksimalt skal betale 8.280 kroner. Så det første spørgsmål, som domstolen skal tage stilling til, det er, hvad er kontrakten mellem parterne? Siger kontrakten noget om force majeure? Siger den noget om ansvarsbegrænsninger? Eller er der ingen kontrakt mellem parterne, og derfor er leverandøren erstatningsansvarlig for 60 millioner kroner? Her, der siger domstolen, det første vi bliver nødt til at tage stilling til, det er, har parterne en kontrakt? Og faktisk fastslår domstolen, ja, det har de. Køberen har igennem en lang årrække fået en ydelse leveret af leverandøren. Den ydelse, man har fået, den har man betalt for. Man har betalt alle fakturaerne, som leverandøren har sendt, og leverandøren har fra start af henvist til sine almindelige forretningsbetingelser. Og det er de forretningsbetingelser, som nævner force majeure, som nævner ansvarsbegrænsningen, som leverandøren henviser til.
Der behøves ikke at ligge nogen underskrevet kontrakt, som kunden påstår, der skal være. Nej, leverandøren og henvisningen til sine almindelige betingelser er kontrakten mellem parterne. Så kunden har betalt i henhold til almindelige standardbetingelser, og derfor er der nu en kontrakt mellem parterne, og domstolen bliver nødt til at tage stilling til, er der tale om force majeure? Er der tale om ansvarsbegrænsninger? Med andre ord, får kunden ret i de 60 millioner, eller kan leverandøren begrænse ansvaret til 8.280 kroner? Det næste skridt er kontrakten vedtaget mellem parterne eller ej? Er standardbetingelserne med andre ord vedtaget? Og der siger domstolen, det er den. Det næste spørgsmål, vi nu skal tage stilling til, det er, hvad kontraktens bestemmelser om force majeure betyder mellem kunden og leverandøren. Vi ved, at der er tale om et hackerangreb. Et hackerangreb er jo noget udefra kommende. Så leverandørens påstand er, fordi det er noget udefra kommende, som jeg ikke har kontrol over, som jeg ikke har magt over, så er et hackerangreb force majeure, som jeg kan gøre gældende, jævnfør kontrakten. Domstolen siger her, nej, et hackerangreb er ikke force majeure, fordi du som leverandør kan kontrollere sikkerheden og adgangen til din netværk. Hackeren er kommet ind i systemet ved at bruge en anden kundens konto, der ikke har tofaktor sikkerhedsgodkendelse. Leverandøren har nogle systemer, som gør, at hackerne lynhurtigt kan løbe igennem systemerne og begynde at slette data fra forskellige kunder. Så med andre ord, så er der tekniske faciliteter, tekniske muligheder, der gør, at leverandøren kunne have holdt hackeren bedre ude af systemet. Og derfor siger domstolen til det første punkt, er der tale om force majeure, jævnfør kontrakten? Nej, det er der ikke. Det er inden for leverandørens kontrol at skabe et sikkert system, så derfor kan leverandøren ikke gøre argumentet om force majeure gældende. Det næste, man nu skal håbe på fra leverandørens side, henholdsvis håbe på fra kundens side, det er jo ansvarsbegrænsningen. Kan den gøres gældende eller ej? Og det er det næste punkt, vi vil kigge ind i. Domstolen har sagt, kontrakten er gældende mellem parterne. Leverandørens kontrakt. I den stod der noget om force majeure. Det er ikke force majeure. Så nu kommer spørgsmålet, er der tale om en ansvarsbegrænsning eller ej? En ansvarsbegrænsning, som leverandøren siger, udgør et beløb på maksimalt 8.280 kroner, uanset om kunden påstår, at der er et tab på 60 millioner. I den forbindelse starter domstolen med at diskutere, hvad var det for en ydelse, som kunden købte. Man købte drift af sine IT-systemer og sikker opbevaring af data. Det betyder, at leverandøren som udgangspunkt skal levere en sikker drift og en sikker opbevaring af de her data. Men er det ensbetydende med, at kunden har købt en garanti, ja, en forsikring på, at der aldrig sker noget med vedkommendes data? Her der siger domstolen, nej, hør nu her. I aftalen, i kontrakten mellem parterne, står der dels, at kunden opfordres til at forsikre sine egne data. For det andet, siger domstolen, så betaler kunden kun 2.760 kroner om måneden for ydelsen. Kan det virkelig passe, at man for 2.760 kroner om måneden køber en forsikring af leverandøren mod tab af data for op til 60 millioner kroner eller mere? Domstolen siger her, at leverandøren har flere hundrede kunder. Man leverer en ydelse ind til en forholdsvis lav pris, nemlig 2.760 kroner. Kunden har lagt flere og flere forretningskritiske data ind i systemerne, men uden egentlig at diskutere med leverandøren, hvad er det for nogle data, man opbevarer? Hvad er risikoen? Så domstolen siger, at man kan ikke forvente som kunde,
at man uden noget øvre loft til en lav månedlig pris forsikrer sig mod tab af data og kan kræve op til 60 millioner kroner eller mere. For det vil jo potentielt betyde milliarder af kroner, som en leverandør skulle betale, i fald at kunderne mister deres data. Så derfor er det afgørende for domstolens vurdering, hvad betaler kunden, hvad kunne kunden forvente, at ydelsen var, med andre ord, hvor skal risikoen ligge, hvis noget går galt. Så udgangspunktet for domstolen er nu, kunden betaler en lav månedlig ydelse, og kan ikke forvente at få et tab erstattet, der er større end det tab, som leverandøren har skrevet ind i kontrakten, på 8.280 kroner, uanset at noget går galt. Men dog er det således, siger domstolen, at hvis man handler groft uagtsomt, så kan leverandørens ansvarsbegrænsning blive erklæret ugyldig. Så spørgsmålet er nu, har leverandøren handlet groft uagtsomt, og kan kunden derfor kræve 60 millioner kroner i erstatning? Det sidste punkt, vi nu ser på, er, om leverandøren kan opretholde sin ansvarsbegrænsning på 8.280 kroner per måned. Eller om vi må tilsidesætte den ansvarsbegrænsning, fordi at leverandøren har handlet uagtsomt, og herefter give kunden 60 millioner kroner. Domstolen går her ind i en vurdering af, hvordan leverandøren har optrådt i forhold til at indrette sine systemer sikkert, og hvad leverandøren gør, efter at der opstår et hackerangreb. Domstolens vurdering er, at leverandøren har indrettet sine IT-systemer sikkert sammenlignet med andre leverandører i markedet. En ting, man blandt andet kommer ind på, er, det er jo rigtigt, at hackeren kommer ind i systemet, fordi ikke alle kunder skal bruge 2-faktor sikkerhedsgodkendelse. Omvendt siger domstolen, at det ikke er en markedsstandard, at man skal bruge 2-faktor sikkerhedsgodkendelse. Leverandøren er også i gang med at opdatere sine systemer løbende, udskifte servere, sørge for at følge de norske standarder, som er anbefalet af myndighederne for at indrette systemerne sikkert. Og på den baggrund kommer domstolen frem til, også fordi kunden ikke har fortalt leverandøren om, hvor mange forretningskritiske data man faktisk opbevarer i systemerne, at leverandøren ikke har handlet så uagtsomt, at man ikke kan opretholde sin ansvarsbegrænsning. Og som følge heraf kan kunden kun kræve 8.280 kroner i erstatning. Den her sag illustrerer, hvordan domstolen bruger en række forskellige vurderinger, når de skal se ind i, om der er tale om force majeure, om kontrakter er vedtaget mellem parterne, om ansvarsbegrænsninger, om forsikringselementer, om hvad man betaler per måned, og om kunder derfor kan kræve 60 millioner kroner i erstatning for drift af IT-systemer eller mindre. Det korte og det lange er, at det er ikke nogen enkel vurdering af en enkelt ting. Det er en samlet balance mellem de forskellige dele. Og dette her, hvis vi tager en overordnet konklusion, er i virkeligheden det, som Contract og Commercial Management handler om. Hvordan balancerer vi alle de forskellige dele af? De juridiske, de kommercielle. Har parterne indgået en kontrakt? Hvor meget er der betalt for ydelsen? Hvad har leverandøren vidst om kundens data? Har leverandøren indrettet sine systemer rigtigt? Hvad har parterne skrevet i kontrakten? Hvad købte kunden? Det her, det er et komplekst scenarie, hvor vi bliver nødt til at ordne tingene skridt for skridt for at få overblik over det her system. Og det er kort sagt det, som vi i Sigeløen gerne vil hjælpe jer med. Så følg med i de fremtidige videoer fra os, hvor vi vil tage tilsvarende eksempler og prøve at tage tingene skridt for skridt, så vi når de rigtige konklusioner. Tak for denne gang.